Og det er jo så denne her gameplay, som jeg snakker om. Nu skal vi bare igennem her. Fuck, man. Hvor er det uhyggeligt. Lad det være med mest håb, men hold dog kæft, Kælling. Her vi skal. Jeg kan huske, der er en dør herom. Det kan jeg huske. Hvordan kan du snakke til mig? Hvad skal jeg nu? Hehe. Kabum. Kabum. Nå, så skal vi igennem her. Nej, selvfølgelig ikke. Åh, jeg elsker den her. Den har jeg klippet, den var her. Tak. Ja, ja, selvfølgelig. The rest of the hall is blocked by rubble. Let me think. Oh yeah, go back to the laundry room. If I'm right about this, there should be an air vent behind the third washing machine. Go check it out. Så. Vaskemaskinen, det kan jeg da huske. Nej. Ikke dig igen. Gå nu væk. Nej, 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 du kan ikke fange mig. Prøv at se, hvordan... Fuck, kom den lige bus frem derfra? Vi stiller lige den her, så man er sikker på, at de kommer igennem. Jeg husker så lidt af det her spændende. Væk. Skal vi lige pludselig morse, mand? Hold nu op. Hvad er det? Kom ud herfra. Jeg får fuldstændig klaustrofobi i vejhæn. Nej, toilet. Skyder. Det hvad med griner jeg mig, det er ikke min skyld. Ej. Ej, men man skal passe på med, hvor man går rundt, mand. Selv på toiletten. Ja, flot. Så er det et godt stykke. Og. Hvor blev hun nu af? Der er ingenting her. Oh shit! Åh for satan! Hvad fanden var det? Nå, lader vi gemmeleg, hva'? Dumme killing, mand. Tag den. Og tag den. Og tag den. Hvor er de hen? De der. Næ. Hvor er der en der? Og to. Afflet dig. Der var det. En tilbage. Der var det. Men så lad være med at slå mig. Hold øje med dig.
lov. Åh, tak. Hvad fanden er det? Oh shit! Hvad laver en politimand her? Kæft mand, hvor har han meget liv. Fuck mand. Den dog. Øv. Den stod der ikke åben før. Nu går vi bare nu. Au! For satan da. Ah, så blink. Ej, jeg hader det der. Kan man ikke fokusere eller noget som helst, mand? Hvad nu? Shit! Jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke se døren, jeg kan ikke se... Åh, oh, hvad var det? Der. Jeg må komme væk herfra. Jeg hader det der. Åh, oh, hej med dig. Farvel med dig. Dum. Hvor skal jeg hen? Oh, vi skal herop måske. Ja, det skal vi. Glemmer altid, det er ikke på C, men trykker den. Trykker foran, skal buk. Så irritant. Nej, nej, nej. Ikke ryd ned. Ikke ryd ned, min ven. Godt. Godt. Og så op her. Åh, oh, lad mig komme væk herfra. Lad mig komme væk herfra. Fuck, fuck, fuck. Au, au. Det var du jo. Det er bedt. YouTuber, det er bedt. Er du død? Og det er Knud. Og det er Jonas. Okay, det er måske ikke det bedste sted at bade, hvis det var der, han var død for. Hvad er det? Nå, hej. Af for sæt. Af for sæt. Gå nu væk. Jeg skal gå væk. Kom nu åben. Okay, det gav den da ikke før. Hvorfor er det så lys? Nej. Nej. Åben. Ej, fuck. Åh, liv. Dejligt. Og døren står stadigvæk åben. Gudskelov. Hvad f... Nej, jeg vil se lys. Var det den, der lukkede, eller var det mig? Nå, der er en, der er død der. Dejligt. Shit! What the f... What the fuck? Kan jeg ikke tænde lysen lige pludselig? Hvor skal jeg hen? Fuck, fuck, fuck. Ah! Åben, væk. Åh, jeg stopper efter denne her. Om 6 minutter, mand, så stopper jeg. Ej. Åben. Ej, ej, ej. Oh, fuck. Fanden. Der er en vareskutter der. Nej, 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 det gør du ikke. Det gør du ikke imod mig. Selv åbne dør. Super. Fanden. Okay, så... Fuck! Holy shit. Jeg skal væk herfra. Ja, okay, vi går igennem kloakken, uden man kan se en skid, mand.
Fuck! Komm da oben. Tote. Na, da ist ein Tote. Ich bin, na. So. Komm, wer war der für ein Bummlu? Wo bist du, oder? Oben! Fan? War der ge... Da ein Vasco, der derfra. Hvad er det for en bumlød? Hold op med bum bum! Hvor der er nu hen? Hold op med bum bum! Virker som om, hver gang rør ved væggen, så... Bum! Den var sgu da længere væk, den der. Der var der flere pæle. Og hold... Der var sgu da to pæle lige før. Hold op med det der. Nej, nu er du kun én. Og hold nu op. Hvad skal jeg? Nu er der ikke noget lys. Hvad skal jeg? Hvad vil jeg? Så kom vi videre. Vi ignorerer jeres skræk. Godt, vi går op og videre. Hold kæft, mand. Operation. Hvad fanden er det? En helikopter, rigtig mennesker. Eller computer, men fuck det. Der er andre, som der kommer og redder mig. Gudskelov. Red mit liv. You are now entering the surgery department. If you require any assistance, please contact a nurse at the nearest nursing station for more information. Gudskelov. Nej, hold nu op med det der. Ah, fuck! Nu kan du... Hold nu op med det der. Hey, for nogen. Ah, for satan. De skadede sgu. God weekend. Hej. Dags. Dårlig drøm. Godt, ja. Hej. Vi ses. Godt. Mm. Dags bedste. We would like to take a minute of your time to notify you. Nå, tak. There is something behind you. Hvad? Ah! What the fuck? Hvordan kunne du det? Jeg vil gerne minde dig om, der er noget bag dig. Hvad? Hvad? Hvad fanden? Access to private rooms of patients in this section is prohibited without proper authorization. Please contact the main desk for details and booking arrangements. Når den siger beep, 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 så betyder det, at der er nogen i live derinde. Ah, gudskelov. Nu er liv. Vent nu lige lidt, var det ikke? Nu er det her, jeg var før. Ja, han er død. Eller det tror jeg. Ja, det, alt kan lade sig gøre. Fuck! Jeg skal have en anden våben. En anden våben, tak. Ej, come on. Lad være med at blink på den måde, det kan jeg ikke lide. Og dig, bliv væk. Skød jeg hovedet af? Hvordan kan man det? Hvad er den? Nej, det var... Hvordan skyder man hovedet af? Det er da første gang, jeg har gjort det.
det er nok nogle af de der spøgelser. Eller ikke? Jeg kan godt lide, at den ikke giver skygge til mig. Oh shit! Så sætter vi os ned og tager en snak. Nej. Nå, der er gået 15 minutter, og jeg vil gerne have en pause på det her meget skræmmende spil. Så I må have en rigtig god dag, så ses.